Det er en superspions arbejde at opdage hemmeligheder, og 00-vorse er den bedste. Han har en masse hjælpemidler. Og det er et periskop. Kan du huske det? Jo, ser du, inde i røret sidder der to spejle. Spejlet i den her ende genspejler det, det peger mod til spejlet i den ende. På den måde kan 00-vorse se ting, uden at han selv bliver set. Okay, godnat, lille spionabe. Professor Wiesmann, jeg spekulerede på... Kan vi mødes en time senere? En superspion var nødt til at være snedig, stille... og fiks på fingrene og på tæerne. Der er det her, jeg vil købe til Peter. Han bliver bare så glad for det. Nogle gange var superspioner nødt til at gøre sig usynlige. Og altid. Vi ses. Han havde kun været superspion i 2 minutter, og 00-abe havde allerede sin første spionopgave. At finde ud af, hvad det var, manden med den gule hat ville købe til ham. Endelig var 00-abes spionperiskop klar. Og det var ikke et øjeblik for tidligt. Peters periskop virkede fantastisk. Han kunne se ind mellem tingene, over tingene, og rundt om tingene. Der var ikke noget, hans periskop ikke kunne klare. Måske lige med undtagelse af Charlie. Hvordan kunne han nu holde øje med manden med den gule hat? Et periskop, der var gået i stykker, er ingen hindring for en superspion, der både har et spejl og en abehjerne. Ikke en spionabe, eller hvad? Har du selv lavet det? Wow, det er rigtig godt lavet. Det er det. Men du ved nok, det er altså ikke så pænt at udspionere folk. Og så kan det jo gå ud over overraskelser som denne her. Vil du så helst have et officielt 00-vorse-periskop, eller vil du heller bare selv lave et til? Du vil have begge dele. Når man er en superspionabe, har man brug for mange måder at holde øje med tingene på.